Jeg har brug for et nyt stof, som giver mega meget optur, men jeg har fandme bare ikke nogen penge. Kender I noget, homies? Burde du ikke bare stoppe med, men det er jo ikke engang godt for dig. Kæft, Markus. Det der krokodil, det er mega hæftigt. Og jeg kender måske en, der har en adresse til det. Okay, vi skal så ikke bare tage det ud nu? Det lyder faktisk mega fedt. Skal du ikke også have noget med, Markus? Nej, tak. Jeg tør ikke tage chancen. Vi ved jo ikke engang, hvad konsekvensen er ved det. Ej, kom nu! Nej, Palle jeg gider Mark. sgu ikke. Nej, jeg gider ikke. Jo, Klokke! Hvad så? Har du noget af det der krokodil der? Ja, hvor meget vil I have? Altså, alt det vi kan få 200 kroner. Ja, ikke på 4 ml. Lyder det fint? Ja, det lyder helt fint. Okay. Halv eller hvad? Ja, det tror jeg. Vi gør det nu ikke også? Jo. Fedt, mand! Hold up. Yeah. Lad os ringe til Markus. Ja, også det. Markus, der er den galt med vores arme. Kom og hjælp os. Vi er ved Medum. Hvad er sket? Hvad er I lavet? Skynd dig at ringe 112. Hvad er det, I har rundt om armene? Vi har taget sådan nogle nøgenstoffer, der gjorde lidt dårligt i sengen. Okay, jeg ringer bare. Alarmcentralen? Ja, skynd jer komme ind til Pinkvej 56A.